Vi optager video her til Bastian og Simons fødselsdag, de seje drenge fra Bavnebakken. Og vi begynder at hoppe. Mikkel kommer først. Den flyver afsted, den store knejt her. Tak. Det ser godt ud. God lir. Simon. Lebon. Wow. Parkourmesteren. Ser godt ud. Rasmus Ralle. Jumper. Wow. Lander lidt sjovt. Kan ikke komme op igen. Bastian. Den store springer. Oj, oj, oj. Lækker bisken. Ser godt ud, Bastian. Og Christian. Han er vant til det her grej her. Ja, tak. Ja, tak. Godt gået, Christian. Og Ranø. Sprællebassen. Godt sprælle. Markus. Rødskin. Han sveder. Malte. Også sejt. Ser godt ud. Kommer en mere her. Og bagefter kommer Alexander. Flyvende. Ja, lige om lidt. Værsgo. Alexander. Sådan, Alex. Ej, hvor flot. Godt gået. Kommer Mikkel med de lange stænger. Wow. Flot, Mikkel. Stærkt gået. Ralle. Ja, øj, Ralle. Du fik reddet den. Det var godt gået. Bastian, hvad finder han på? Der er god kraft i det der, Bastian. Det er stærkt. Simon. Wow, wow. Rulle rundt. Malte. Hvad har vi? Sådan, Malte. Christian. Wow. Lækker, Christian. Lav backflip næste gang, Christian. Sådan, Ranø. Du får 10 karakterer. Alex. Der er godt spring af dig, mand. Frøen kalder de ham. Hvad siger vi så? Er det frøen eller sneglen, eller hvem er det, der kommer nu? Det er langben. Sådan. Godt gået. Og en langben mere. Ja, tak. Oj. Har lidt sjov afslutning af ham, Rasmus. Bastian har god power i sig. Voila. Ja, tak. Godt, Malte. Lækker stil. Der bliver nogle piger, der bliver meget misundelige, når de ser det her. Jeg tror, de vil se den her video dag og nat. Det er der næsten ikke tvivl om. Kommer Christian med en backflip. Ja, tak. Og han lander. Ranø, det kan blive alle mulige ting, der kommer her. Ja, tak. Så kører den op og fanger den midtvej. Så jeg gør sådan her. Bak! Samle! Så prøver jeg at se, om jeg kan komme fremad også. I stedet for bare at komme over og ned. Så jeg gør sådan her. Godt forsøg, Christian. Christian Parkour Eriksen giver den gas. Mikkel. Jumper. Du mærker det. Mærke, Bastian. Du er ikke så glad for at gøre det her i fart her. Kommer Parkour-Paul her. Trykker til. Der kan Parkour-Paul.
fyr ud. Jan Skals er den store konstruktør. Markus. Også med. Det er en borg, hvis forsvar af det her hus, tror jeg. Ranø, det røde stærke fyr, står inde i midten. Hey, Ranø, rolig. Ja, jeg er vagt. Du er vagtmand. Jeg er vagtårn. Vi står Malte. klar. Jeg byder Kom, Alex. Stjerne. Ja, det er godt. Jeg er vagtårn. Nu kan du ikke have 5 minutter. Kan du få en kommentar fra Malte? Malte, skal du have taget ben af? Ja. Er du klar igen? Ja. Ranø, han kaster rundt med alle. Christian bliver også slemt lidt med. Lad os på en anden, drenge. Hold igen. Markus og Christian på nakken. Lad os på hinanden, drenge. Det skal ikke blive for vildt. I skal mest hygge jer, drenge. Men hygger alle sig. Det er Christian i fængsel. Jeg er kastet ned. Ranø, han kommer sjældent ned at ligge. Som om han vist er den stærkeste i den klasse der. Det virker lidt sådan. Drille virker lidt som en død fyld. Død sild. Ranø, husmesteren. Og der styr på tropperne. Skals. Han er der ikke nogen, der tager pille ved. Røgelstærk. Sådan. Anton kommer der også. Hvad så, Anton? Kan du få en kommentar? Hygger du dig, Anton? Det var godt. Jeg vil gerne se jer lave noget. Sammen lige dem, vi plejer at lave, så skal jeg nok filme noget. Jeg går lige ned i den anden. Så er det der skal lave et eller andet kraftspring. Lad os se, hvad han kan. Værsgo. Ja, tak. Regn. den døde sild. Så skal du videre, ikke også? Kommer Anton. Springfuglen. Ja, tak. En god landing. Ui. Og en eller anden, der kunne nogle tricks der. Hvad så, Ja, tak. Bum. Pandekagen. Sprællebassen. Ui. Ser godt ud, drenge. Kan I hoppe på samme tid, eller hvad? Markus kommer også. Markus. Svævemaskinen. Christian, hvad finder vi på? Backflip igen. Han er helt vild med den der. Eller hvad? Jo, tak. Christian. Ja, tak. Christian. Flyvemaskinen her. Kom så. Ja, tak. Lækkert. Bastian. Der er også meget power ved jer. Hvad finder vi på? Godt gået. Ralle. Det kan blive mange forskellige ting, det her. Jeg har på fornemmelsen, det bliver godt. Ja, tak. Bumpefest på den orange top. Beslaren, han er ved at være lidt træt. Han kommer nok i gang lige om lidt. Ja. Der er en pige helt deroppe på toppen. Det er meget godt gået. Drenge. Det er sejt det der, hva'?